Jeg hedder Martin Petersen og er seniorforsker og museumsinspektør her på Nationalmuseet. Den afdeling, der hedder Nyere tid og verdenskultur i etnografisk samling. Mit arbejde er, meget kort sagt, at lave udstillinger og forske især omkring Kina, Japan og Korea. Og udstillingen her, cosplayer, manga og menneske, er et eksempel på noget af det, som jeg arbejder med. Og det vi vil folde ud i denne her udstilling er et fanunivers. Fans af japansk populærkultur, manga, anime og videospil især. Og mere end fortælle historien om fans eller cosplay, dansk cosplay, japansk cosplay, så vil vi prøve at fortælle historien foldet ud ved at stille skarp på tre danske og tre japanske cosplayere. Så nogle helt personlige bud på, hvad er cosplay for dem. Og en af de fokusområder, vi har, det er, hvordan grænser bliver udforsket og brudt i det her univers. Og det kan være alt fra mellem industri og det at være fan. Det kan være mand, kvinde, det kan være måden, man arbejder med historien på. Der er en række ting, som vi vil kunne se i udstillingen, hvor der bliver arbejdet med grænser. Et af de bedste eksempler på de her grænsebrud, det er den japanske cosplayer, der hedder Hutoru, som vi kan se en del rundt omkring i udstillingen, som går ind og fortæller nogle billedfortællinger via sit cosplay omkring historiske begivenheder, men på en måde, der er fuldstændig løsredet fra den oprindelige historie. Det kan virke kontroversielt i en europæisk kontekst, men det er måden, hun går ind og omformer historier på, historiske fortællinger. Så har vi et andet eksempel på grænser, eller hvordan man kan leve som fan i det her cosplay-univers, som er Kuroko, en anden af de japanske cosplayer. Hun har et meget, meget intimt forhold til en videospilskarakter, eller to videospilskarakterer, som vi kan se rundt omkring i udstillingen. Og så tænker man, at det er sådan en fan, der graver sig ind i en eller anden nørdet fortælling, hvor hun kun er sammen med det her videospilskarakter. Men tværtimod, og det er måske det, der er interessant, så folder hun den ud på en meget udadvendt måde. Hun deltager i forskellige former for velgørenhedsarrangementer. Hun er aktivist i forhold til opmærksom omkring AIDS. Løber rundt som julemand i sådan en Santa-marathon. Klædt ud som cosplayer i de her videospilskarakterer. Så på den ene side er der et meget intenst forhold til de her karakterer fra videospil, og på den anden side er der også en meget udadvendt agerende i eksemplet Kuroko. Den tredje japanske cosplayer, kan man sige Toshi, den eneste mandlige cosplayer, vi har repræsenteret her, det passer faktisk meget godt til hvor mange mænd og kvinder, der er i cosplay, tegner mere nogle grænser. Hvis man lytter til hans stemme over i Convention-sten, fortæller han meget om, hvordan det er at være en rigtig cosplayer, hvad der er det gode cosplay, og hvad der er det forkerte. Så på udgangspunkt lyder det som om en, der ligesom sætter grænser, men i virkeligheden, hvis man lytter lidt bedre efter, handler det også om en kærlighed til det univers, og et ønske om at beskytte bestemte dele af den fortælling, der er cosplay. Så det kan man høre mere om igennem hans stemme. Så er der de tre danske cosplayer, som jo på nogle måder måske minder om de fortællinger, vi har med de japanske, men som også er noget helt andet. For eksempel har vi Nicoline, som giver et eksempel på, at i Danmark er cosplay ikke kun japanske anime- og manga-figurer og videospil. Det kan være alt muligt andet. For Nicoline er det ikke så vigtigt, om det er en japansk manga eller en amerikansk Disney eller en anden animationsfigur. For hende handler det mere om at udleve nogle fortællinger via især nogle forskellige prinsesser, som så enten kan være fra Japan eller USA. Så her er cosplay ikke bare et eller andet, der kommer fra Japan. Det er det også, men det er også alt muligt andet. Julie og Camilla, de to sidste cosplayer, vi stiller skarp på i udstillingen, fortæller hver især en masse ting, men noget af det, de fortæller, er noget omkring fællesskaber. Camilla, for eksempel, som sidder og ser anime med nogle af sine veninder, der alle sammen er cosplayer, og i virkeligheden synes, de er lidt fjollede, de her fortællinger, men som ender med at blive revet med, og slutter med at sige, det her, det er simpelthen så episk, så det bliver vi nødt til at skabe som et cosplay. Så der kan man se, hvordan Japan på en eller anden måde med som noget lidt fjollet eller japansk animation, men det ender med at være noget, som skaber et fællesskab for en gruppe danske cosplayer. Og Julie, som I kan se her på væggen et sted, fortæller om, at der er i Danmark nogle gange, man kan måske blive lidt følt sig lidt misforstået som cosplayer, men det er også med til at skabe et stærkt fællesskab. Et fællesskab, der så i et eller andet omfang har noget med Japan at gøre, og så også samtidig har noget med alt muligt andet at gøre. Men det synes jeg, I skal ud og se på i udstillingen selv, hvad det så også har noget med at gøre.
Udstillingen her hænger rigtig meget sammen med et forskningsprojekt, jeg er i gang med, som blandt andet handler om cosplay, men som har som overordnet ramme, overordnet fortælling, østasiatisk populærkultur i et transnationalt perspektiv. Og hvad så det? Jamen det jeg gør helt konkret, det er at interviewe og lave feltarbejde omkring unge danske, der tager japanske og sydkoreanske medieverdener til sig. Den ene medieverden, som unge danskere tager til sig, kan I se her i udstillingen. Et andet eksempel, som jeg arbejder med, det er sydkoreansk populærkultur. Den sydkoreanske bølge, som den bliver kaldt for, den koreanske bølge. Og det er, det er musik, det er boybands blandt andet, det er tv-dramaer, det er film, som i høj grad kommer fra Sydkorea og er med til at forme unges medieforbrug. Det, der interesserer mig her, er også ikke så meget den passive side, hvordan danske unge passivt ser de her ting, men de går ind og bliver aktive fans, skaber nye produkter. Der er danske unge, der skriver fanfiction, altså skriver litteratur ud fra det her. Der er andre unge, der laver deres egne versioner af de danse, de kan se i de sydkoreanske videoer, der synger osv. Så det er på den måde et meget kreativt miljø, og det jeg interesserer mig meget for, på en eller anden måde også er med til at ændre måden, vi interagerer med ting fra Østasien, altså her helt konkret Sydkorea og Japan. Det er jo intet nyt, at vi interesserer os for alt muligt, der kommer fra Japan og Sydkorea, men det interessante er, hvordan den medievirkelighed, vi lever i nu, hvordan den er med til at ændre os som forbrugere, os som nogen, der skaber noget, som fans, som kunstnere, som sociale mediebrugere i det hele taget. Så det er det, det forskningsprojekt, der hænger sammen med udstillingen her. Endelig vil jeg sige, at vi har jo også en helt, helt anden måde at udstille Japan på her på Nationalmuseet, hvis I ser på vores permanente udstillinger. Både på etagen her, skatkammer-etagen, som vi kalder den for, der kan I se eksempler på, hvordan Japan bliver udstillet. Også nedenunder er der også nogle rum, hvor vi udstiller Japan. Udstillinger fra 90'erne, lavet i 90'erne. Og her vil I jo kunne se eksempler på andre fortællinger om Japan. Der er buddhisme, der er røgelse, der er te-ceremoni, der er samuraier, rustninger udstillet. Og det er jo på mange måder, kan man sige, en fortælling om det traditionelle Japan. Men omvendt kan man også vende rundt og sige, det er jo også udtryk for, hvordan vi i Danmark har interesseret os for Japan op igennem tiden. Så samtidig med, at det er en helt anden måde at fortælle Japan på, vi forsøger her gennem det her fanunivers, så er der alligevel en eller anden form for samklang imellem udstillingen her og det, I kan se i de andre rum, fordi det er på mange måder udtryk for måde, man før, og stadigvæk mange, interesserer sig for Japan på. Så når jeg har set den her udstilling, så kunne det være interessant for jer at prøve at tage en tur ned i vores andre permanente udstillinger i Japan og prøve at se på, hvad er det for nogle billeder af Japan, der bliver vist her. Og er det så forskelligt, når det kommer til stykket? Det er det måske. Men udover de der store spørgsmål omkring, hvad Japan og Sydkorea og så videre betyder for os i Danmark i dag, så er den her udstilling også lavet, så man selv som besøgende, I selv som besøgende, kan hoppe ind i den, trække i et cosplay-kostyme og prøve jeres evner af som cosplayer, både i vores japanske fotomaskine, vores polypoder, men også i fotostudiet. Og der vil også af og til være forskellige workshops, hvor I kan arbejde lidt med nogle af de ting, I ser rundt omkring universet, primært med de danske cosplayer, der er med i udstillingen. Så god fornøjelse med det hele.